Hej folkens, Sjælland Mokkel er lige her. Hvordan har I det? Fedt at høre. Nå, i dag skal vi åbne Glory of Team Rocket, en japansk boosterbox, til en værdi af 1200 kroner. Der kommer til at være 30 pakker i, så vi må hellere grave ind i den. Jeg skulle ikke lade åbne den her. Jeg skraver ind til det. Se lige herovre. Ben. Første pakke. Og så må vi hellere gøre tricket. Igen. Nå, det er fint kort. En Nidoride. En et eller andet. Den er fin. Den må vi hellere putte i en sleeve. Man må hellere beskytte sin kort. Jeg tænker bare, at vi har et normalt kort her, og så de rare kort her. Trainerkort. Nå, ja. Man kan ikke altid være heldig. En Team Rocket bombe. Hypno. Polygon. Og en Mok. Ja, det går ikke så godt indtil videre. Et pull. Det er okay. Endnu et trainerkort. Og Polygons anden udvikling. Og en slange. Vi kunne godt bruge noget lidt bedre held.
Vores første starter. Spændende. Et full art Hondo. Eller et eller andet. Den er fin. Den er jeg glad for. Ej, det er faktisk et ret fedt artwork. Spændende. Sådan noget der held kunne vi godt blive ved med at få. Det er sgu ikke nemme at åbne de her pakker. Håber det ikke. Ja. Okay. Hey. Og en Wobbuffet. Den kan jeg navnet på. Det kommer også sådan, fordi bare fordi den er lidt hollow. Vi må hellere beskytte vores kone. Og en Mimikyu. Pikachu's onde nemesis. Og endnu en Team Rocket bombe. Spændende. Vi har fået... vi har åbnet et par pakker nu. 3 hits indtil videre. Ikke dårligt for en boosterbox. 2 hits. Jeg kan faktisk godt lide, at den har det her Team Rocket tegn hernede. Det er ret fedt. Og en Mankey udvikling. Spændende. I må heller lige smide et like for et bedre luck. Godt mærke, det har vi brug for. Og en Team Rocket Trainer. Har man sgu ikke lige set før, men det ser da spændende ud. Flot hår. Der har vi sådan en normal Houndour. Og en Rattata. En Team Rocket Pokeball. En Kangaskhan. Tror jeg den hedder. Lige lidt en Rotom. Jeg tror faktisk snart vi er halvvejs.
Og der er altså Polygons tredje udvikling. Og Nidoqueen King Pull. Det tror jeg bliver meget fedt. Eller det er okay fedt. Altså, vi får der noget. Vi har 4 hits indtil videre, og vi åbner hvad? 10-12 pakker. Det er ikke dårligt. Det er en Mankey. Og en Meowth. Og en sød lille søhest. I Hollow. Yeah. Ej, nu stopper du. Ej. Også en... Det må være en fight, en fire eller ilt rodent. Redstess anden udvikling. Og et Hollow Zapdos. Det er faktisk ikke fedt. Polygon. Og en... Kan jeg ikke navnet på, men endnu et hit. Det er ikke en dårlig boks, den her. Spændende. Rigtig mange af den her. Og et Persian, eller jeg ved, Meowth udvikling i et pull. Det tror jeg kunne være ude. Og en Samicenta. Hollow. Ja, også fed. Jeg kan godt lide dem der Samicenta og hans bror. De er fede. Der var ikke noget. Man kan heller ikke forvente noget hele tiden.
Ratata. Og en Team Rocket radio, tror jeg. Godt nok mange specielle Team Rocket trainer kort. De er lige så nemme at åbne dem her, end ligesom de engelske. Endnu en Polygon. Zubat. Og en en Hollow Mankey udvikling. Ja, den er oppe på. Og der er ikke så mange pakker tilbage. Hypno. Og et full art rare clamshell, tror jeg, den hedder. For også full art til den her boks. Også meget fed. Trods alt, der kun er 30 pakker i den her i den her boks, så synes jeg faktisk, vi har fået okay. Mankey, Zubat og en Team Rocket Ball. Så ventede kortene. Og endnu et pull. Okay. Det synes vi altid er fedt. Det er ikke den dårligste boks, jeg nogensinde har åbnet. Der var ikke noget. Det er jo egentlig heller ikke svært. Hvis man gerne vil få hele sættet, så skal man jo have alle kort. Meowth. Og et full art Meowth kort. Nu har vi både Persian, Meowth, anden udvikling, og så Meowth. Ratata.
bare en helt ny trainer. Så er det her den tredje sidste pakke. Trainerkort. En water road. Og Zubats anden udvikling. Så er det anden sidste pakke. I må heller lige skrive held og lykke i chatten. Så er det sidste pakke. Skal vi se, om vi får noget godt. Det kan vi jo kun håbe på. Nido King og Queen. Mankis anden udvikling. En fisk. Og en Hollow Tyranitar. F. Der. Det var så alle pakkerne. Så har vi alle vores trainerkort her. Og en masse, selvfølgelig. Masse normale kort. Bare til mappen. Okay. Det er jo ikke det, der er fedt. Det, der er fedt, det er dem her. En Hollow Tyranitar. Full art. Meowth. Et eller andet, som jeg ikke kender navnet på. En full art Clamshell. En Hollow Mankey udvikling. En Hollow Cenitenta. Et Persian pull. Endnu et pull, som jeg ikke kender navnet på. En Zapdos Hollow. En fisk i Hollow. Nido King i pull. Så er Team Rocket trainerkort. Et Hollow Wobbuffet. Et full art Hondo, tror jeg det hedder. Og et pull af en stengigant. Okay, vi har fået 1, 2 og 3 full arts. Det er jo federe. Altså, full arts er nok de fedeste kort. Der var 3